De senere år har flere og flere haveejere fundet ud af, at vand i haven skaber stemning og liv. Og ved sit havebassin kan man på nært hold følge årstidernes skiften. Men det er ikke ligegyldigt, hvordan man anlægger sit havebassin. Hvis man skal opnå den optimale oplevelse, bør man søge råd og vejledning. Pondteam er Skandinaviens største producent af artikler til bassiner og springvand. Og igennem de sidste 25 år har firmaet udviklet en lang række produkter, som gør det nemt at anlægge og vedligeholde havedam. Samtidig har firmaets medarbejdere med produktchef Niels Frausing i spidsen hele tiden udviklet nye idéer og testet en lang række produkter ud fra mottoet nemt, gemt og funktionelt. I programmet besøger vi Marianne Larsen, der har hentet inspiration på Pondteams hjemmeside og har fået råd og vejledning hos forskellige af Pondteams forhandlere. Hej igen, Marianne. Hej igen, Hej du. og velkommen. Jo, tak skal du have. Jeg kan se, at I har haft rigtig gang i alle de her forskellige projekter. Jeg kan se, at I er nået rigtig, rigtig langt på det store bassin derovre. Skal vi prøve at gå over og kigge på det? Ja, lad os det. Ja, som du kan se, så har jeg valgt det folie, som du anbefalede. Ja. Godt og kraftigt. Det var et rigtig godt valg. Altså, man kan sige, at især når I nu skal have lidt sten og lidt forskellige, Ja. så er det endnu vigtigere. Men generelt, så må vi sige, at membranen er den allervigtigste del af et bassin. Det er den, der skal holde på vandet. Ja, Nu snakkede vi to om det, men jeg har faktisk taget et par stykker folie med, så jeg kan vise dig helt konkret forskellen på det også her. Den ene her, det er en PVC-folie, ja. og den anden her, jamen, det er Firestone gummifolie, som du har brugt her. Og du vil kunne se det her sådan med elasticiteten. Hvis jeg nu trykker en kuglepen op i PVC-folien, så laver den en bule, som kun delvis trækker sig tilbage. Ja, Men hvor hvis vi har Firestone-folien, som ovenikøbet er dobbelt så tyk, jamen så vil den faktisk trække sig 100% tilbage igen. Den er simpelthen elastisk op til 400%. Så selv hvis man lægger meget store sten på, jamen så er det noget, der holder i rigtig mange år. Og det er jo temmelig vigtigt. Som vi snakker om, jamen så har du også lagt fiberunderlag under. ja. Det er Under det hele. godt. Det har jeg. Det er væsentligt, man kan sige, uanset hvad for en folietype du bruger, af hensyn til levetiden. Ja, Der vil jo altid kun være nogle sten, der sådan stille og roligt kan selv erodere små op sten igennem. kan arbejde sig op igennem. Det er Ja. netop det. Så det ser rigtig flot ud. Der er en enkelt ting, som jeg må sige, jeg måske er lidt loren ved. Ja, Det er dine klyner, som vi har Ja. snakket om. Fordi at, det er rigtigt, at planterne de vokser fint i tørv, men der sker altså også det, at fuglene vil grave det her sådan ud i dit bassin. Ja. Og i løbet af nogle år, så vil det her sådan blive nedbrudt til jord principielt, og så vil det inde i bassinet. Og det kan give lidt alger lidt forskelligt. ja, Så jeg kan se, at du startede med kantmåtte derovre. ja. Det her sådan nylonfiber, som man kan sige principielt planterne egentlig kan vokse direkte i. Ja, Det vil sige, at har man en grim side, hvor der udelukkende er folie på, så vil man også kunne hænge det ned over. Men der kan du faktisk med fordel bruge det her også. ja, ja. Sådan så, at du bare sørger for at pakke de her sådan, klyner ind, træk planterne op over, eller lige lave hul i det. Igennem dem, ja. Fordi så holder det simpelthen på hele kanten, sådan så ja. det ikke ender i bassinet. Og så kan jeg se, at I har gjort klar til at få noget vand i jeres flotte vandløb her. Ja, Slangen den er gravet ned, og den ender op, hvor vi skal sætte filtret op her om lidt. det er rigtigt, ja. Og det var rigtig, rigtig godt, at du valgte at bruge den tykke slange. Ja, For det er en af de typiske fejl, som folk de begår. At man køber en relativt stor pumpe, og så sætter man en lille slange på. en lille slange på, Og ja. så kan man altså desværre ikke presse alt det vand igennem, som man gerne vil. Det siger sig selv. Ja. Og så er det jo fint, at du har valgt den her Vortec X-pumpe også, fordi at det er lavenergi. Så det vil sige, at du vil kunne køre hele det her sådan store bassin på måske under 60 watt i virkeligheden. Jamen, det ser rigtig fint ud. Ja, Der er gjort klar til det hele her. ja, Godt. Og nu skal du se, ja, filteret, som vi har med her, det er et BioClear trykfilter. ja, Og det er lige præcis efter den parole, som jeg fortalte om, at det er faktisk vores motto, hvad angår sådan noget bassinteknik. Det skal være nemt, det skal være gemt. Det er ikke det, man er interesseret i at se, og så skal det bare fungere. ja. Så sådan i det daglige vedligehold, kan man sige, jamen en af grundene til, at det er så dejligt nemt,
det er, at du kan se, at der er 3 studser her. Ja. Du har vandet fra bassinet, der kommer ind i filteret. Ja. Så har du det, hvor det løber retur, i det her tilfælde igennem dit vandløb. Ja. Og den sidste, den bruger du så kun, når du renser. Fordi det er beskidt vand, der kommer ud af. Men det er ikke noget med, at du skal have en masse op og sådan noget. Nej. Fordi nu skal du se, jeg prøver lige at vise dig ved at åbne den her. Sådan i den daglige rensning, eller hver 14. dag, eller hvad der nu passer, så drejer du simpelthen bare den her knap over Så pilen vender den vej. lige præcis ud mod rensning. Og så trækker du i håndtaget her. Ja, det var smart. Fordi det, der så sker, skal vi lige have den åbnet, det er, at de svampe, der er inde i, de bliver komprimeret, så du faktisk vrider svampene ved hjælp af det her sådan håndtag. Så det er en utrolig nem måde at vedligeholde det på. Derudover, så inde i midten, det kan være lidt svært at se, men der sidder det, der hedder et UV-lysstofrør. Og når vandet det passerer forbi sådan et, jamen så dræber det algerne. Ja. Og det vil sige, når du nu har kombinationen af, at algerne de bliver dræbt i det her filter, og alle de organiske stoffer bliver nedbrudt af bakterier i filteret og holdt tilbage, og det er nemt at rense. Så skulle der være noget rent vand. Simpelthen, så har du klart vand i dit bassin med et minimum af vedligehold. Nu er alt det tekniske på plads, og der lægges sten ud, og derefter kommer det spændende øjeblik med anbringelse af planter og til sidst fisk i dammen. Du har nu fået et spændende miljø med rindende vand, fisk og planter og andet liv i din have. Ønsker du yderligere inspiration, råd og vejledning, er det et godt sted at starte på Pondteams hjemmeside, pondteam.com. Her kan du finde masser af inspiration og information til anlæggelse af forskellige vandmiljøer i din have. De smarte interaktive hjælpefunktioner gør det nemt for dig at finde folie, pumpe og filter til dit bassinprojekt. I folieberegneren indtaster du længde og bredde på din ønskede dam. Hvis du ønsker fisk, anbefaler vi det dybeste sted skal være mindst 90 cm, så kan de nemlig overvintre. En korrekt pumpe og et korrekt filter er meget vigtigt for, at bassinet skal kunne fungere optimalt med klart vand og et minimum af vedligeholdelse. I pumpe- og filterguiden svarer du på et par enkle spørgsmål om fisk, planter og placering, samt selvfølgelig vandindholdet. Kender du ikke det fra en aflæsning af en vandmåler, før og efter opfyldningen, så kan du nemt beregne værdien i Pondteams volumenberegner, når du bliver spurgt. Herefter beder du om en anbefaling og får svaret med det samme sammen med information om energiforbrug og alternative valg med mere. Print siden ud og tag den med til din forhandler. Du finder den nærmeste i forhandlerguiden øverst på hjemmesiden. Pondteam har også lavet et omfattende inspirations- og informationskatalog, som du kan få gratis hos forhandleren, eller også så kan du læse det og downloade det på Pondteams hjemmeside, pondteam.com. God fornøjelse.